som har den tidsramme. Det, der ikke er usædvanligt i Kægerup, det er jo, der er islamiske fundamentalister. Der er islamiske fundamentalister, der løber ind over grænsen. Og det, man ser vel i stigende grad nu i Mellemøsten og Nordafrika, det er, at vi kæmper mod de samme mennesker. En gang imellem er de i Afghanistan, en gang imellem er de i Syrien, en gang imellem er de i Algeriet. Nu er de så altså i øjeblikket i Mali. Og der, hvor vi vælger at gå i krig næste gang, dertil vil alle de her krigere rejse, for der er der PR, der er der penge at få, der er der opmærksomhed at få, og så vil terrorkrigen i virkeligheden blive ved. Sådan en omrejsende terrorkrigscirkus. Altså, der er lidt sandhed i det, du siger, men sådan er det ikke alene. Altså, der vil være, jeg tror ovenikøbet også, at man vil kunne forudse, at der vil være krigere, som kommer rejsende til udefra, ligesom der har været i Somalia. Men det skal være grundfæstet i det lokalområde, som det er i et eller andet omfang, for at al-Qaida kan vinde en problematisk styrke. Men du har ret i den forstand. Kan vi forudse, at der vil være andre områder i verden, hvor vi bliver nødt til at rette vores opmærksomhed på, og hvor vi også bliver nødt til, hvis FN er der, at overveje at bruge militære midler? Ja, det vil der være, og sådan vil det være over de kommende år også. Men kan man ikke sige, at der ligesom eksisterer to udgaver af terrorkrigen? Der er den udgave, vi nu prøver at praktisere i Mali, som ligesom er den klassiske udgave, den vi husker fra Irak og Afghanistan, hvor vi prøver at hjælpe en regering, vi godt kan lide, mod nogen, vi ikke kan lide. Så der er en anden udgave af terrorkrigen, det er den, som præsident Obama har eskaleret. Det er den såkaldte dronekrig, hvor man med spionfly, eller dræberfly, hvad vi nu skal kalde dem, slår folk på landjorden ihjel. Den har jo vist sig kolossalt effektiv. I Yemen, i Pakistan og andre steder er det lykkedes amerikanerne over de sidste år i relativ stilhed at ekspedere den ene terrorist efter den anden ud af denne verden og over i den næste. Kan man ikke konstatere, hvis du er bekymret for al-Qaida, så er det måden at bekæmpe al-Qaida på? For du kan godt drive dem ud af Mali, men så skal du bare slås mod dem et nyt sted om et år eller to. Hvis spørgsmålet går til, er droner et godt eller et ondt våben at bruge i krig, så er droner et våben, ligesom alle andre. Og det er ovenikøbet i nogen sammenhæng et overordentligt effektivt våben. Så har jeg nogle problemer med, at man vil anvende droner i krig? Nej, det har jeg ikke. Men der er bare nogle spilleregler for, hvem må man slå ihjel? Er det kompetenter, altså krigere, eller er det ikke? Og de spilleregler skal Danmark overholde. Altså, om det dræberfly, der nu fyrer missilet af ned på jorden, og man ved, at ham, der står ved siden af jeepen, er terrorist eller ej. Og kompetent, ikke? Altså, ligesom vi jo gør vores yderste for at undgå at ramme civile, når man i øvrigt engagerer sig i sådan nogle militære kampe og så videre. Men er det her ikke så det er ikke i sig selv ondt eller godt. Det kommer lidt an på, hvad er det for en situation, det anvendes i. Men har den dronekrig, som præsident Obama har kæmpet, ikke været